Det her det er Real Madrids udsolgte kamp fra december, da de var til VM for klubhold. Og husk, du kan selvfølgelig streame den ganske gratis, bare log ind på din Unibet-konto, så kan du se kampen. Vinder de så her den udsatte kamp? Det tager jeg i hvert fald chancen på. Jeg synes også, at jeg er udmærket mod et hold, som har én sejr i 9 hjemmekamp. Det er altså ikke prangende. Så. Men det bliver målfaldet, tror jeg. Under 3 mål på et Asian Handicap-spil. Det er altså ikke store sejre, Real Madrid har i ligaen i øjeblikket. Og vi har alle tabt kun 0-2 til Barcelona. Jeg tror højst på 3 scoringer.